Ja, vi er fanget af tabuer herovre i bussen. Det var nogle præstationsbrydere. Ja, du faldt faktisk undervejs. Jeg er faldt i kampens sæde. Må jeg spørge, hvad er det for en art lemur? Hvad er det? Er det en bestemt type lemur? Det er en gavelemur her. Den er til vores højt elskede lag her. Fantastisk! Ja, til Gorben Gunderfeldt. Det er altså til Gorben Gunderfeldt. Lad os gøre det. Det må en tusind. Nej, din lemurie vender den forkerte vej. Ja. Nu kan jeg fuldføre din mission. Sådan er det. Gå. Se, hvad drengen har fanget til mig. Hvor er jeg glad. Hej, Torben. Vi har set, hvad drengen har fået til mig nu. Den er vildt farlig flot. Simpelthen. Jeg blev så glad. Kan jeg godt forstå, de er saftsuger dygtige i mig. Ja. Hvis du er glad for den, så synes jeg også, du skal have den. Så. Kiten yalla bulgena yosana sana. Nu går jeg ind i Codex. En sømand. En sømand. Guld er guld, og guld betragtes som det mest ædle metal, hvormed guld også står for rigdom og pragt, herlighed og hellighed. Den er stråsættet skavlighed, intellektets, intuitionens og anelsens farve. Ja, Lasse. Nå, Anders, så er det sket med at komme for sent. Nej. Torben Gunderfeldt har udfordret mig. Vi mødes igen, Torben. Hvis du vil have det sådan, så bed din sidste bøn går. Så fik du den. Au, svin.
Han er vores Gud. Han er vores Gud, altså. En sømand! En sømand. En sømand! En sømand. En sømand. En sømand. En sømand! En sømand. En sømand. En sømand! En sømand!